Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til den her video. Det her det er Cassiopeia, episode 27 tror jeg. Så ja, vi laver endnu en Cassiopeia video. Og hvad er det for noget der sker? Baggrunden er helt vildt mærkelig gennem vinduerne. Mit armor fucker helt op og belysning her i rummet. Det er så altså også lidt mærkeligt. Hvad er det der sker? Jo, jeg har fået min nye computer. I hørte rigtigt. Haha. Jeg kan køre med shaders. Men problemet er, at den her shaderpack, jeg har lige nu, den bugger lidt, hvis man kigger op på himlen nogle steder. Der. Jeg kan ikke rigtig finde den igen. Men i hvert fald, hvis man kigger op på himlen nogle steder, så bugger den helt ud. Og de her blomster her, de er altså også lidt mærkelige. Og så hvis man kigger i det her perspektiv, hvad var det der lige skete, så baggrunden den er lidt mærkelig. Var den ikke? Det er den ikke lige nu. Nå, men i hvert fald, der er nogle fejl ved den her på min computer, og jeg ved ikke, hvordan fanden man fikser det. Men i hvert fald, jeg har tænkt mig at bruge det her shaders og løser til mine thumbnails. Jeg har ikke tænkt mig at bruge det i mine videoer, desværre. Hvis I havde håbet det, så må jeg desværre skuffe jer, fordi at der er jo de her fejl her, og jeg kan meget bedre lide at køre 200 fps uden shaders, end at køre 60 fps med shaders. Fordi at når jeg optager med shaders, så er jeg helt nede på 40 fps, men det kan I jo ikke se forskel på, fordi der er 30 fps på YouTube. Så ja, desværre, jeg kommer ikke til at optage med shaders i mine videoer, det er kun til thumbnails og så videre. Men altså, jeg vil bare lige vise, hvordan det her det ser ud, fordi det her det er virkelig awesome, synes jeg. Og der sidder måske mange af jer derude med en bærbar, ligesom jeg havde før, og tænker, ej, jeg gad godt at se, hvordan shaders det ser ud. Så ja, shaders det ser sådan her ud, og inde på Cassiopeia, eller inde på min base på Cassiopeia, der synes jeg, det ser helt fantastisk ud. Jeg elsker det. Jeg elsker shaders. Men vi må hellere lige tage dem af til næste klip, fordi vi skal også lave noget. Vi skal jo ikke bare rende rundt og kigge på, hvordan det her det ser ud. Men en ting, jeg lige hurtigt vil vise, inden vi sådan rigtig går i gang med episoden, det er, at jeg livestreamede her for nogle dage siden, og der fik jeg simpelthen lavet det her rum hernede. Og det rum hernede, det er et donation rum. Så hvad der kommer til at være hernede, det er donationer for stream. Så vi har her PayPal donationer. Der kan I se alle de største donationer indtil videre. Og jeg har valgt kun at skrive de donationer på, som der er 20 kroner eller over, fordi at der er rigtig rigtig mange der har doneret 5 kroner. Jeg tror vi regnede det til at der var 58 der havde doneret i alt. Så hvis vi skulle have 58 skilte her, så ville det blive alt for meget. Så 20 kroner plus, det er mit limit. Og så kommer man simpelthen op på den her væg her. Og så har vi noget der hedder CSGO donationer. Og det er donations. Har vi også skrevet donations herovre? Ja, godt nok. CSGO donations, det var fordi at der var en som der hed Peter, som donerede et CSGO skin i går, hvor jeg livestreamede. Han donerede en AVP Electric Hive Factory New. Og til jer CSGO, eller til jer folk som ikke rigtig ser CSGO, så er det en sniper med et skin, som har en værdi af 9 euros. Så det er cirka 70 kroner, han har doneret, hvilket er super awesome. Så han kommer simpelthen op på den her CSGO donation væg her. Der er også plads til andre slags donationer her og her. Jeg ved så ikke lige med de her to, om det skal være sådan nogle vægge også. Men i hvert fald, der er nok plads til noget andet her, så... Ja, hvis der lige pludselig kommer en mærkelig måde, man ellers kan donere på, og jeg vælger at bruge den, så kan man simpelthen også have skilte her. Men indtil videre, så har vi kun PayPal-donationer og CSGO-donationer. Så ja, det her rum, det har jeg fået sat op, og jeg synes egentlig, det ser ret godt ud. Jeg kan meget godt lide det. En anden ting, som vi satte op på den stream, det var noget hernede ved farmen. Jeg tror, vi skal den her vej. I har nok lige set det meget hurtigt lige der. Men nu løber vi lige hurtigt derned på den her måde. Det er lidt hurtigere. Bum. Vi skal nemlig stoppe her, og så skal vi herover. Bum. Og sådan der. Det her, det er en traktor.
Og jo, der kunne I se, der fuckede himlen lidt op. I hvert fald, det her, det er en traktor, og der står Farmer John's Trouter, og så parentes traktor, og den er fin. Og det er simpelthen fordi, at ham her Peter her, der donerede det der skin, han havde bygget den her traktor her, og så sendte han mig et screenshot, og så spurgte han, om jeg ikke kunne bygge den inde på Cashopaya. Og det ville jeg da gerne, fordi at han havde været så flink at sende sådan et skin, og ja, så kunne vi da godt lige bygge en traktor til ære for ham. Så han havde sendt et screenshot af, hvordan man byggede sådan en her traktor, fordi at, ja, jeg tror, han var landmand. Og så ville han gerne have et skilt, hvor der stod Farmer John's Trouter. Og så var det vigtigt, at der stod traktor i parentes, fordi ellers så ville sådan nogle sjællandere jo ikke vide, hvad fanden det var for noget. Men i hvert fald, jeg kan rigtig godt lide den her traktor, og den passer perfekt ind. Og så fik jeg også lige sat nogle af de her halmballer ind. Så vi har en traktor, og vi har nogle halmballer til farmene. Så det ser jo godt ud. Den sidste ting, jeg fik bygget på den her stream her, det var noget heroppe. Vi skal faktisk hele vejen op til portalen. Så hvis vi lige hurtigt får løbet der. Hvis vi lige hurtigt får løbet derop, så kan I nemlig se, hvad det er, jeg har fået bygget. Fordi jeg er nemlig meget, meget træt af, at man skal løbe hele den her lange vej for at komme ned til mit testroom. Det er jeg blevet ret træt af, så derfor så blev jeg nødt til ligesom at lave et andet alternativ. Og det, jeg fik sat op, det var noget, som vi skal til at se nu. Man kommer simpelthen ud af min portal her, og man vil gerne hurtigt ned til mit testroom. Så I ved jo, at der står det her skilt her, hvor at man kan hoppe ned på den her. Men jeg har simpelthen fået lavet, så der også er et skilt herover. Test room. Og så kan man hoppe ud over. Og lande ned i den her. Og så ryger man herned. Der spawner dog de her squids her, som ikke rigtig er så godt. Fordi de falder jo ned. Gør de ikke? Falder den ned? Ja, der kan I se. Det er måske ikke så godt. Så ligger der bare sådan en squid og dør her. Ja. Så kan man måske lave sådan, så der hopper under her, som så kører blikken hen til. Hvor fanden har jeg det henne? Er det det her? Det er bare ikke. Okay, det her det ser helt vildt mærkeligt ud med shaders. Så kan det køre blikken hen til den her test. Det kunne det måske godt. Men der er også lige en anden ting, jeg skal vise, men det ser altså virkelig dumt ud, det her med shaders. Så jeg tror lige hurtigt, at vi slår mine shaders fra, og så vender jeg hurtigt tilbage. Ah, det var dejligt. Så kan vi også se, hvad der, der sker her. I hvert fald, jeg har fået sat noget op herinde. Wow, vi er haste. I hvert fald, jeg har fået sat det her op herinde. Jeg viste det også på streamen, men nu viser jeg det lige hurtigt igen. Det her, det er... Lad mig lige se, kommer den her? Den kommer ikke lige nu. I hvert fald, I ved jo, at jeg har det her bageri heroppe. Og hver gang man er færdig med at... Okay, nu kommer kisten, eller den her ting ind. Hver gang man er færdig med at have craftet de her pumpkin pie her, så putter man det ned i en kiste. Den her test samler det så op og kører det hele vejen herover. Hvis der er noget i, så stopper den her, det her power rail med at være powered. Sådan så at den ikke kører videre, så den stopper altså den her kiste her. Den stopper her, og så kan hopperen ellers tage det. Når der ikke er flere ting i hopperen, så tænder den her for railet igen, og testen kører så videre. Så den bliver ved med hele tiden at køre frem og tilbage og transportere items. Jeg forklarer det måske lidt bedre på streamen, men jeg håber, at I også forstår det her. Det er i hvert fald noget, som jeg har lavet, og det virker helt perfekt. I kan se, at vi har masser af mad, så det er jo dejligt. Og hvorfor løber vi rundt med sådan en her? Det ved jeg ikke. Og det tror jeg simpelthen var det eneste, jeg fik lavet på streamen. Hvilket faktisk også var ret meget. Men det var det, som jeg fik lavet på streamen. Så ja. Og til alle jer, som er på streamen og ser den her video lige nu, så vil jeg sige tak for en hyggelig stream. Det var vildt hyggeligt, og det var dejligt at streame for jer. Jeg tror der var inde, og jeg tror vi var omkring de 40-50 stykker på et tidspunkt. Så det var jo dejligt at se så mange. Og jeg har jo ikke streamet sådan i en uges tid eller to. Så det er noget tid siden jeg sidst har streamet, men det er dejligt at se, at der var så mange. Og nu vil jeg ikke snakke mere, fordi vi skal altså til at lave det her projekt her. Okay, der var lige en ny ting, som jeg lige vil sige, nu hvor jeg kommer i tanke om projektet. Og det var, at jeg har stået AFK over ved slimefarmen, så vi har masser af slime balls til at lave de her pistons her, som man skal bruge til pumpkin tingene.
I kan se, vi har masser her. Så det vi skal have gjort, det er, lad mig se, har vi noget træ overhovedet? Okay, vi har intet træ. Det er så godt. Intet træ der. Vi er nødt til lige at have skaffet noget træ. Men vi skal have lavet nogen. Vi skal ikke have skaffet noget. Jo, vi skal stadig. Vi har kun 51. Jeg tror ikke, det er nok. Jeg tror ikke, det er nok. Ellers er det. Lad os lige, vi skal lige prøve. Vi laver lige i hvert fald dem her om til slime balls. Og så tror jeg, at vi laver en en timelapse af mig, der bygger den her pumpkin farm her. Jeg ved godt, det er meget farme, vi bygger her i øjeblikket. Men jeg prøver så vidt muligt at gøre det mindre kedeligt ved at lave en timelapse. Så jeg håber, at I vil kunne lide timelapsen, der kommer lige efter det her klip her. Så håber jeg, at I vil give videoen en like, hvis I godt kan lide den. Så i hvert fald, timelapse ruller nu. Okay alle sammen, den her den er nu færdig, og jeg håber simpelthen, at I har nydt den her timelapse her. Ja, der er vel ikke rigtig så meget at sige til den. Den virker fint, den kører på samme timer som den her sugarcane farm, så timer den sidder derovre, og den kører med et redstone signal hele vejen herover. I kan se, at den lige går igennem her, igennem den her blok her, og så ind til den her repeater her, og så igennem den her blok, og så egentlig over til, over til det redstone bagved. Men der kørte den simpelthen, og vi havde 19, og den kører. Okay, jeg tror vi havde lidt mere end 19, men i hvert fald den fylder i hvert fald ret hurtigt op, så det er rigtig rigtig dejligt. Den virker super fedt, og det gør de andre faktisk også. Jeg ved ikke, herover der har jeg nemlig lavet noget lidt andet, fordi at de her, de kan nemlig godt fylde op rigtig rigtig hurtigt. Wow. Ja, som jeg siger, de fylder op rigtig rigtig hurtigt, og den er allerede der. Der er ikke så meget før den er færdig. Så jeg har simpelthen i modsætning til de her to steder, så har jeg addet sådan en lille ting herover, som er en dropper, som dropper det ud i noget lava, hvis jeg kunne komme derover uden at falde ned i hullet igen. Ja tak. Så det der sker her, det er, at den dropper de her æg, som er til overs, ned i noget lava. Som I kan se, der er en dropper, der er noget lava her, og hvis vi lige, vi kan bare tage den der. Super. Så sætter vi det lige igen. Det der sker, det er, når der kommer et æg ind i den her dropper her, så kan den her detekte det, og den sender altså en puls igennem her, og i og med at den rammer sig selv igen, så slukker den, og derfor så bliver den ved med sådan at lave et rapid fire, så den bliver ved med hele tiden at køre. Så lad os lige prøve at se, hvis vi lige satte 8 ind, 8 jord, så laver den sådan et rapid fire der, indtil at det hele det er skudt ud. Så der er ikke mere jord herinde. Nope. Det er alt sammen skudt ud i lavaen. Og det her redstone signal, det kører egentlig bare over og rammer den her dropper på den anden side. Så det her, det circuit her, det er sådan, så at den kan lave det her fire her, hvor den bliver ved med at
skyde ud, indtil der ikke er mere. Og det her, det er sådan, så den connecter det med dropperen. Så det er super smart, og det virker, så det er jo dejligt. Lad os lige hoppe herop igen og sætte for her. Fordi især måske, eller det, ja, det siger måske ikke så meget, at jeg kan stå med to skilte. Men det er faktisk noget, som vi skal bruge til noget ret vigtigt, fordi at mig og min gode ven Joachim, aka Jokkadidididio, har lavet det her 24 timers livestream, som I nok så på min YouTube-kanal. Der har jeg nemlig lagt noget annonceværk op, før at vi livestreamede. Og der er kommet rigtig mange donationer. Vi havde godt nok sat et donation goal til 900 kroner, men vi havde overhovedet ikke regnet med at ramme 900 kroner. Slet ikke. Det var ikke sådan det, som var planen ved at sætte det til 900 kroner. Det var egentlig bare for at sige, okay, det er de her penge, det er de her penge, det koster at komme med til NLP for os to. Så det sparer vi op til. Og så får vi måske nogle penge, og de penge, dem vil vi bruge til de her billetter her. Og det har vi også gjort. Vi har nemlig købt billetterne. Vi ramte dog 230 kroner på den her stream her, og det er selvfølgelig ikke 900 kroner, men det er dog et rigtig, rigtig stort tal i forhold til, at det er donationer for noget, som jeg sidder og laver på internettet frivilligt. Så I skal i hvert fald have tusind tak, alle jer, som der har valgt at donere, og også jer, som har valgt bare at se med på min stream. Det har været super hyggeligt at have jer med, og vi var op omkring de 80 seere sådan i gennemsnit, dog ikke sådan klokken 3 om natten og sådan noget. Der var vi dog stadigvæk 40, omkring 30-40 stykker, der sad og kiggede med, og det var også super fedt. Og det har egentlig været super hyggeligt, men det var sådan, det var lidt hårdt, må man sige. Og mig og Joachim, vi var ret smadret til sidst. Men i hvert fald, det har været super hyggeligt at lave den her 24 timer stream for jer. Og så klarede vi den dog. Så det var nice. Men på den her stream, så fik vi som sagt de her donationer her. De skal jo ikke narres for ikke at blive skrevet på her. Så der var en såkaldt Trex Gaming DK, som havde doneret 100 kroner. Det var super nice. Tusind tak, Trex Gaming, for de 100 kroner. Det sætter jeg fandme pris på, og det kan i hvert fald se, du også gør. Men ja, der var også en anden en, som kommer med på den her donation-tavle. Og det var simpelthen ingen andre end som Danish Dude. Og han har doneret 50 kroner. Så tusind tak, mate. Det betyder rigtig, rigtig meget. Tusind tak for det. Og ja, så er der ikke flere, som kommer på den her tavle, fordi der var selvfølgelig flere donationer. Surprise, vi kom op på 230, hvorfor har du så kun skrevet 2, eller 150 på? Men det er simpelthen, fordi resten af donationerne, det var sådan nogle på 5 kroner, det var nogle på 13 kroner, 10 kroner, osv. Så vi har jo en limit her, og det er mindst 20 kroner, og desværre så kommer de personer ikke op på den her liste så. Så sådan er det, desværre. Og så må vi lade den her være. Der var dog også nogle CSGO donations, men det var sådan nogle på 0,30 og 0,50 euros. Og hvis man skal regne dem om til danske kroner, så er det sådan 3-4 kroner omkring. 3-4 kroner. Og det kan vi ikke rigtig hamle op med dem her, hvis vi har en mindst 20 kroner. Så jeg har ikke en som sådan mindste beløb herover, men... Men altså, det skal ikke, der kommer ikke sådan noget som 0,30 op, desværre. Fordi så kan alle og enhver jo bare komme herop. Det skal være specielt for jer, som er her. Det skal være folk, som støtter mig. Så det her rum, det er et super dejligt syn. Det er et tegn på, at folk, de støtter mig i mit arbejde. Eller ikke mit arbejde, det er ikke mit arbejde som sådan. Men i hvert fald, det er i hvert fald et... I hvert fald, det er... I hvert fald, ja. I hvert fald, det... er et rigtig, rigtig godt syn at se, at folk de støtter mig i det, jeg laver på YouTube frivilligt ud til jer. Så tusind tak til alle jer, som har valgt at donere. Det betyder rigtig, rigtig mange. Det betyder rigtig, rigtig meget, hedder det. Så ja, tusind tak. Og så skal vi måske videre med videoen. Men der er dog ikke så meget mere at sige, fordi at jeg har fået lavet den her på den her video. Og ja, så har jeg fortalt lidt om den her stream her. Og jeg har faktisk også livestreamet på et andet tidspunkt, og der fik jeg lavet den her. Jeg ved ikke, om jeg har vist den i en video, det tror jeg ikke, men jeg har i hvert fald fået lavet et springvand her, så det ikke ser så tomt ud, og jeg synes, det ser super nice ud. Jeg har også fået lavet nogle custom træer og sådan, så det er et final touch til det her heroppe på den her side af bjerget i hvert fald. Så vi skal have lavet det her færdigt, og skal vi lige se, hvad vi mangler på det egentlig.
Der mangler vi vel ikke så meget. Vi skal bare have lavet muren færdig rundt, men jeg er, som I måske har lagt mærke til, ikke så god til at bygge, synes jeg i hvert fald selv. Så så ja, det skal vi have gjort færdigt. Og hvad har vi lavet her? Ja, der er i hvert fald noget, som der skal laves på på et tidspunkt. Så den der, den skal bare køre hele vejen rundt, og så skal vi have lavet nogle villagersande. Men det er et større projekt, fordi jeg vil gerne have lavet den her bakke lidt større. Så den måske bliver, ja, lidt større. Så det bliver et stort projekt, som vi skal bruge lidt mere tid på. Men det er i hvert fald noget, som vi har foran os. Vi har også det her herover, det er færdigt. Og jeg er ikke rigtig i øjeblikket planer om at bygge noget herover, men jeg kunne egentlig meget godt tænke mig, at der kom noget hele vejen rundt om. Men det har jeg ikke helt planer om endnu. Jeg havde lagt en lille plan omkring noget, noget hernede i den her lille dal, som man kan se hernede. Yes, den her lille dal. Men det ved jeg nu ikke, hvor den her, altså nu hvor den her, den sådan kommer ind over kløften her. Så det ved jeg ikke helt endnu, men det må vi finde ud af. Hvis I har nogle andre forslag til nogle ting, som vi kunne bygge et andet sejt sted, et eller andet, som ser rigtig, rigtig fedt ud, så må I da selvfølgelig gerne skrive det ned i kommentaren. Det skal jeg da ikke holde jer fra. Det må I til hver en tid. Men ja, jeg tror, at jeg vil runde den her video af. Den har varet ikke særlig lang tid, det ved jeg godt. Den har været sådan 10 minutter, kvarter. Jeg tror, et kvarter omkring ville kunne gøre det. Men jeg er ikke sikker. Det tror jeg, det håber jeg. Det har godt nok ikke været en særlig lang video, men jeg håber dog, at I stadig har kunnet lide den, og I stadig vil give den et like, hvis I godt kunne lide den selvfølgelig. Men ja, jeg vil simpelthen runde af her, og så vil jeg sige tusind tak, fordi at I har valgt at kigge med. Det har været super hyggeligt at lave den her video til jer, og jeg håber som sagt, at I vil give den et like, hvis I godt kunne lide den. I hvert fald, vi ses i min næste video. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.